Kommer de. Så kommer Claus her. Yes, de. Men det var giftigt til dem. Har vi Junior her? Må man, må man ikke starte med at accelerere deroppe? Jo. Du starter med at accelerere lige snart du er... Forbi breaking. Når du er færdig med at break. Ja. Der accelererer du.